Hvad siger du, Malle? Vi leger med Barbie'er. Lege med Barbie'er, det gjorde I også i går med Holly. Ja. Vi leger den samme lege. Men Malle, det var altså ikke så længe, før du skal i seng. Vel, nu har du fået aftensmad, du har været bad, og vi har haft en rigtig hyggelig dag, ikke Malle? Jeg har ikke lyst til det. Du skal op i skole i morgen, skat, ikke? Mm. Ser du sur ud, Malle? Ja. Så I kan lige lege jeres skolelej færdig, ikke? I får lov at lege den færdig, så. Malle, sid ordentligt, ikke, de tror. Sid nu ordentligt, ikke? Du ser, som om der er noget galt med dig. Sid ordentligt, skat. Hvad leger du? Så kan jeg altså ikke filme. Okay. Filme. Ja. Jeg leger. Jeg vil lege med det her lige. Jeg vil have lidt løgkøs på din. Nej, ikke mit valg. Men Malle, ja. Jeg har tænkt mig, at nu håber vi ikke at Holly hører den her video, Malle. Men jeg har tænkt mig, at vi skal købe et Barbie-hus til Holly til hendes fødselsdag. Men så skal du ikke sætte den på. Jeg sætter dem på, men det er jo ikke sikkert, at Holly ser den video. Det er ikke alle videoerne, Holly ser derhjemme hos Nadia, vel? Så vi kunne give en dag, du har med WC'et. Så Hollys Barbie kan komme ud og lave pølser på WC'et. Jeg vil også have et Barbie-hus. Nå, er det Sofias hus dernede med WC'et? Undskyld, jeg troede, det var dit. Hvad for et hus har du? Kun det der. Nå, du var ikke det, Holly skulle have. Det var det ved siden af. Og der er et toilet. Det der, men det der. Ja, det ser Nadia, hun ønskede sig. Så kunne vi købe det til hendes fødselsdag. Hun har fødselsdag snart. Nej, nej, vi køber da en nyt til men hende. Men jeg vil også have sådan. Men vi vil ikke også, Stine har købt den. Jo, Nadia har set det tøj så også. Jeg vil også. Det er Barbie-hus. Jeg vil også have det. Malle, så ønsker jeg det julegave. Ikke? Så kan du da også få et Barbie-hus. Ej, Malle, det er jul om lidt. Nej, det er. Det er jo lidt af det 1. november, ikke? Og så kan du sige, at næste måned er det juleaften. Men øst, det tror jeg da. Ved du hvad, jeg vil ønske, at november var 20-28, ligesom februar er. Ja. Nå, du vil ønske, at november var en kort måned, ja. Ligesom februar. Ja. Ja, men det er fordi, du kan glæde dig til december. Mor tænkte sig at lave julepakkekalender til dig og Sofia. Vi skal lave julesukker. Så hver dag får I en pakke, I kan åbne op. Ej, har Holly bare lagt det der? Ja. Det må vi smide ud. Så hver dag, Malle, hører du efter? Så kan I åbne en lille pakke, indtil det bliver jul. Så der kommer 24 pakker på, og 1. december. Og så kan vi lave en julekalender for alle jeres abonnenter. Og alle de andre gaver er under juletræet. Ja, og så der kommer masser af videoer fra os i julemåneden, ikke? For vi elsker julemåneden. Og så kan vi lave en julekalender for abonnenterne, hvor I åbner jeres pakkekalender hver dag, og de kan se med, hvad I får. Var det ikke en god idé? Jo. Wow. Så, hvorfor ligger du sådan? Er du lidt træt, Malle? Nej. Nej, du må ikke sparke til mobilen. Ja. Mor, ja. Hvornår kan vi købe en julekalender? Malle, hvis du godt kunne tænke dig en julekalender, så gør vi det snart. Men Sofia, kig lige på mig. Okay, vi har sådan en lille næste. Og vi leger med telefonen. Jeg ved godt, vi har julekalender i Netto, men jeg vil gerne fortælle jer, hvorfor jeg ikke har købt en julekalender til jer endnu. Hvorfor tror I, jeg ikke har købt nogen julekalender til jer? Og jeg har overhovedet ikke nogen, men det har med. Hvorfor tror I, jeg ikke har købt nogen julekalender til jer endnu? Fordi det ikke er jul, nej. Fordi det først skal være Halloween. Ja, for det første synes jeg lige, det skal være Halloween, før vi pynter op til jul i vores hus. Og for det andet, hvis jeg købte en julekalender til jer to nu, så er jeg sikker på, at Sofia vil snyde. Og åbne alle lågerne, spise alle chokoladerne, nej. Og lukke lågerne igen. Nej. Det tror jeg, Sofia godt kunne finde på. Nej. Jeg synes, jeg kunne huske sidste år, I snød lidt med lågerne. Nej, gjorde jeg. Gjorde jeg ikke? Nej. Nå, så må jeg altså undskylde. Det var dig, der husker forkert. Jamen, jeg synes, Sofia, er du helt sikker på, at du ikke gjorde det sidste år? Men hende har ringet altså til dig. Sofia, du snakker udenom. Er du sikker på, ikke sidste år, du åbnede julekalenderen? Nej, gjorde. Okay, okay. Nå, hvis I kan love mig, ikke åbne julekalenderen, så køber jeg snart flere julekalender til jer, I kan have stående på jeres reol. Nej, det kan jeg godt huske. Det der, hvor vi sidder i bil, så spiser jeg alle. Ja, men det må du ikke gøre den her gang, vel? Det er derfor, jeg ikke køber dem for tidligt, for så er jeg bange for, at Sofia når at få tømt alle sine julekalender. Jamen, det er jeg. Og så er der ikke nogen julekalender 1. december. Hvorfor kan vi ikke bare Sofia.
Ved du hvad, vi køber nogen i næste uge, når vi er i Netto. Skal hun på YouTube, hende der Barbie? Skal du tisse? Du sidder og hopper hele tiden, Sofia. Nej, ja. Nej, hun skulle først lyse et der. Oling. Hej. Hej. Hvad er det, med der besætter? Ja, det var også det, du skulle, da du var... Ved I godt, da jeg var barn, var der ikke noget, der hed YouTube? Da jeg var barn, var der slet ikke noget, der hed mobiltelefon eller computer. Det var rigtig kedeligt. Jeg kan huske, at jeg ikke brugte kaffemaskinen.